Hvad synes du om banen, Henrik? Banen den er fantastisk god i år. Vi havde lidt problemer sidste år, men banen den er... Det bliver ikke bedre lige i år, vil jeg sige. Altså, hvis vejret det holder, så bliver det rigtig godt løb. Det gør det, ja. Du er ude at træne for et par timer siden. Og har du hørt noget om, hvad dine konkurrenter siger om banen? Jamen, jeg tror, at de har i hvert fald samme mening som mig med, at banen den er rigtig, rigtig god. Og der er nogle store hop på, der er nogle små hop på, der er lidt mellemhop. Og der er nogle små tekniske ting på banen også, som gør, at det er sjovt at køre. Så jo, der er mange positive ting om. Nu er det jo sådan, at Danmark byder på VM i BMX 2012. Har du nogle kommentarer til det? Jamen, jeg synes kun, det er fedt jo. Og så er det, hvis du kunne have i København, og faciliteterne de er her, ikke? Og banen, den er langt over internationalt niveau, vil jeg sige. Altså, det kan kun blive København, vil jeg sige. Fordi så banen, den har været sådan, så banen, når vi kan VM, der skal ikke være her et år eller to, ikke? Og det har Københavns bane været, ikke? Og den er lægget lidt, og... Jamen, banen, det er en af verdens bedste baner, det er det her.